Men det fedeste ved at være elev her i GF, det er helt sikkert, at man får så meget ansvar. Og man står ikke alene med en opgave, samtidig med, at man faktisk ret hurtigt får mulighed for at sidde med sin egen portefølje af opgaver. I sin hverdag, så er man ligesom bare som alle de andre rådgivere, og der er ikke rigtig nogen, der ser dig som elev. Goddag Stine, det er Karoline fra GF Forsikring igen. Det er jo i bund og grund at rådgive folk i deres forsikringer. Det er jo det, der er super fedt, at man føler, at man kan give mere til dem. Hej Brian, du taler med Andreas inden fra GF Forsikring. Du kan godt tænke dig et tilbud på en husforsikring. På det. Og så skal jeg nok lige vende retur igen, lige så snart jeg hører fra dem. Til at starte med, der var jeg meget sådan tilbageholdende, tror jeg også, det her med at skulle snakke i telefon og sådan connect med mennesker og sådan noget. Igennem telefonen, der var jeg bedre sådan ansigt til ansigt. Der er selvfølgelig lidt forskel på, hvor folk kommer fra og aldersmæssigt. Nu er jeg en af de lidt ældre elever, i hvert fald på mit elevhold, og jeg kommer med en baggrund fra forsvaret. Og der er rigtig mange ting, jeg har taget med fra mit tidligere erhverv. Sådan noget som disciplin og struktur er jo noget af det, som gør hverdagen i dag. Det flyder lidt nemmere og bedre. Vi mødes jo også med alle de andre GF-elever, der er rundt om i landet. Selvom man kommer fra det samme ophav, kan man sige, så er det jo stadig forskelligt, hvordan vi gør tingene. Det her med, at man kan komme med nogle værktøjer og nogle redskaber fra de forskellige klubber og gøre nogle måder, så man kan tage med videre til sin egen klub. Så det er jo super fedt, at man har det her interne netværk. Og jeg har udviklet mig på rigtig mange punkter. Både min viden inden for forsikringsbranchen, det er helt vildt, så hurtigt man ligesom lærer det hele at kende. Også fordi du sidder med det til dagligt. Jeg ved du hvad, skal vi ikke lige tage et kig på det en gang? Jeg tror sådan set mere spørgsmålet skulle være, hvorfor det lige blev GF, og det var det fordi, at de folk, som sagt jeg mødte heroppe fra da jeg trådte ind, det var nogen, som jeg kunne spejle mig i og kunne se, at det var her, jeg kunne trives. Så det er så måske mere det med, at det er GF, jeg har købt ind på, måske ikke så meget forsikringsbranchen.